festival sex og dig. Er det noget... Ja, jo, nogle af de allermest erotiske oplevelser i mit liv har klart været noget festival. Også fordi der er et eller andet med det der telt der, og det er sådan, du ved, man kan høre alle andre, og alle, der er nogen lige der. Altså, det er jo, altså, forestil dig, det er jo bare et stykke lærred, du holder mellem dig og et samleje. Ja, mellem samlejet og andre, ikke? Jo, jo, klart. Nå, jeg er jo ikke ortodox, jo. Det er sådan en gloryhole i dit telt, hvor pikken bare stikker ud.